sammen. Jeg er tilbage. Oh my god! Kig, det glinder alt for mig. Eller det kun glinder der. Jeg har fået det her. Gå væk. Er det sådan I love you are? I love you all. Jeg skal I love you too. Jeg tror det er fordi hun skulle sige I love you Amanda, og så kom hun til at... The popular girl edit. What are you doing? Nu ser vi trendy, okay. Jeg laver Regina George. Nej, du skal ikke gå flere. Hun er white as hell. Så laver jeg ham der big guy, der er too good Tom to Holland. function. Nå, hvad hedder det? Jay eller sådan. Nej, hvad fuck hedder han? Nej. Okay, Hvordan lidt, når man gør sig til en mand? det der. Der, du trykker på ham der. Tryk på ham der mand. Nej, han. Men hvad har han på? Han har en undertrykkerhus, der var lilla. Nej, det var han. Hallo, hvad for et ansigt har Regina George? Jeg giver hende det her ansigt. Ej, Nå. han har en lilla trøje på. Og han har... Karma's a bitch. Ej, lad mig være det der. Og i dag så skal vi på arbejde. Og vi glæder os så meget til at se de små børn. Det gør bare ikke. Se. Jeg har ham på strik. Jeg fik en gat i hovedet. Hej. Hvad farver mine bukser? De skal være blå. Jeg skal bare have noget skin. Hvordan er det, du hopper? Du mangler også et ansigt. Fra Bella. Han var Loki Jane. Loki Tau. Hvad er det her, Amanda? Hvad? Hvor er det vinger? Amanda, skriver min kusine. Nej, jeg tror ikke, jeg vil finde det der. Han er en 5. Popular. Er det her mand? Er det her en mand? Popular. Jeg kom til at lave hende med hvide hår. Det ligner ham. Fuck, jeg er god. Du er flot. Går hun ikke i skinny jeans? Hvem? Regina. Ja, hun går i sådan nogle her jeans, ikke? Jo. Men til sidst blev hun for fed. Ja. Hvad farve t-shirt har hun på? Hun får en lidt sød t-shirt, bare. Der er billeder. Det ligner hende, der den rødhårede ven, bare med brunt hår. På jer. Så du også I put his name in a heart. Ja, så du også den der serie. Ja! Nej, okay. Jeg vinder! Fik rank up. Jeg vinder! Jeg er 3. Yay, det er vinderplads. Jeg kom på 4. Jeg vandt. Hej alle sammen. Tak for at se med. Kommenter, hvad for nogle videoer I vil se.